Hej med jer, og velkommen tilbage til endnu en episode her af Carthage og Athens i Rome 2. Det var Divided Empire sammen med Brand New. Og lad os se, hvad vi egentlig havde nået sidste gang. Det er et stykke tid siden, vi har spillet. Jeg står stadig og raider over i Iberien, er i gang med at bygge den heroppe i Tingis. Vi har stadigvæk, coronasamlingssyge her. Lige uden for Carthage, hvor de alle sammen bare står og kigger ud over horisonten. Jeg ved ikke helt, hvad de holder af party, men der står 4 fullstacks regimenter af mine vassals og kigger ud over horisonten. Jeg fik taget Garama, og der er Rebellion i næste tur. Det er der ikke noget at gøre ved, sådan er det. Brand New, han er i Taras, og mens jeg kan sidde og fortælle det, så kan jeg selvfølgelig trykke der. Nej. Der var lige en enkelt dude, der lige skulle flytte sig. Jeg havde lige glemt. Sådan der, så blev det Brand New, og han er som sagt i Taras, og han står lidt og provokerer den romerske legion her med venner. Men der står altså også en ekstra legion inde i Rom. Jeg ved ikke, om han har set, men Jo. Og herover er Tyni kommet ud af bjergene, og 3 store stacks af soldater kommer løvende ud igennem de græske bjerge. Ja, jeg ved ikke lige, hvad de skal lave der. Altså, det er selvfølgelig lidt sådan. Jeg tror, det er fordi, de har det. Jeg tror, det er det der en bug med, at de ikke kan finde ud af at hoppe ud i vandet, hvis de ikke har en, by ud til vandet. Det kan være. Det kan være. Men så skulle han jo gå ned til. Ja, det forstår jeg ikke. Nå. Han står bare og koger. Det kan han så få lov til. Lige tjekke mine byer igennem. Der var et eller andet sted, jeg skulle have bygget et eller andet. Kan jeg bygge fish traps? Kigger på. Ja, det gør ikke, at der bliver for meget forurening. Det kan vi godt gøre. Min indkomst er godt nok også faldet meget, efter jeg rekrutterede den der ekstra stack. Ja. Ja. Skal jeg angribe ham? Hvad er der i den der? Helvede ejer den der. Perventium, der er også 17. Det kunne godt blive en hård kamp. Nå, det konservative party har vi fået. Det var da noget værre noget. Hvad er at angribe eller ikke at angribe? Det er spørgsmålet. En cirkel. Make babies. Vi ser, hvad det er. Det er jo ikke sådan, når man har siddet og spillet Crusader Kings 3 de sidste par dage, og man bare ved, at der bare bliver produceret børn, og så kommer man ind i Rome 2 her, så ser man bare, at man har 3 sønner, der alle sammen er 23, og de har ikke lavet et eneste barn endnu. Baby Factory. 60% af mine forces will remain, hvis jeg angriber. Jeg tænker, at du skal spille den selv. Ja. Nej, ja, nej. Jo, ja. Du ved det ikke? Nej, jeg er lige ved at kigge. Vi solgte. Auto, vi solgte den? Nej. Okay. De ser meget interessant ud, de der Histati-soldater, han har og sådan noget. Det må være Histati late units. Han har ikke særlig meget ranged. Han har kun hans slingers og så de der spydkast. Okay, vi skal ikke angribe byen åbenbart. Nej, han kommer ud til dig. Så det gør det jo endnu nemmere. Lal. Men der er sådan forholdsvis even forces. Ja, men jeg får også. Det du skal være mest bange for, det er selvfølgelig alt hans heavy infantry jo. Det har han jo en del af. Ja. Hold mig med og spearmen. Hvor er det toget? 3 levies, så har han nogle Histartis der, og hele vejen op er også Histartis en eller anden slags. Jeg elsker det der Divided Empire her, fordi det har alle de der forskellige cohorts og sådan noget. Ja.
Jeg sidder som sagt stadigvæk med den OP harddisk og venter lidt på at spillet loader ind. Yes, men du har da fået en kort til den sidste. Ja, det har jeg. Det kører meget bedre, men spillet er stadig langsommere at, hvad hedder det, load ind de første gange. The Dread of Demos. Okay, men hvis han er angrebet ude af byen, så er det vel reelt set meget, der stadig defense. På en måde, ja. Åh, oh, come on. Sådan. Og oh, ja, det er toget. Åh, oh, du skal op på den, det mount der og stå. Er det altid så toget? Åh, oh, nej. Kun når det ikke regner. Åh, oh, nej. Kun når okay, det regner. Okay, får han reinforcements ind bag mig, eller hvad? Nej, den gule streg er mig. Han burde ikke kunne få garrisonsene ind bag dig. Det kan godt være, du skal blive stående der, indtil jeg dukker op med hele dine ekstra her, der kommer ja, så reinforcements kommer ned fra venstre. Jeg havde lidt kommer overvejet derfra. At stemme her ned. Det kan du da også godt her lidt ned. Ja, du, det gør vi lige. Det styrer du selv. Hvordan der? Hold da om. Det var noget af en linje. Ja ja. Jeg skal holde hans heavy kalveri tilbage, hvis det kommer noget. Du får hele den anden her. Jeg vil, ja. Og det er min gode her. Jeg skal nok lade være med at bare kaste her, det er min faction leader. Han har bygget LOL Emil. Yes. Det hedder du så ikke, du hedder Brand New, men det, så ved vi det. Man hedder Emil. Sige mit navn. Man hedder Emil. Ja, det er fordi vi har siddet og spillet fucking Crusader Kings hele ugen. Nå, du har godt set det her, ikke? Nej. Herover, look. Nå, interessant. Han har puttet alt derned. Fedt. Ej, det var lige en brain fart fra min side af, men sådan er det. Det går nok. Ja, det er din gode ja. Herre. Nej, det er ikke min gode herre, men det er en infection leader. Nå, lad os se her. Hvad siger vi? Vi siger... Sparta! Det er lidt irriterende, at jeg har den store... hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Den store... fordi at jeg har kun én her. Men den viser mig, som om jeg har to. Nå, ja, den har jeg også. Det er rimelig provokerende. Jeg løber lige ud og scouter lidt med... Jeg skal nok ikke være min faction, det kan jeg gøre det, men det er nok ikke så smart. Jeg kunne forestille mig, at han måske camper i det, han har fået bygget alt det der forsvar. Yes. Jeg prøver bare at finde ud af, hvor han står. Men altså, jeg har mere... Jeg har mere range, end han har, så han kan bare komme ind. Så lader vi os bare, hvor stor skyde på ham. Ja, jeg sætter lige tiden lidt op her. Barta Heavy Infantry. Det er også irriterende, der er... Jeg synes ikke, de er så heavy, når de har Bartaer. Åh oh, jo. Dem skal de ikke bruge til noget. Hvem er din konge? Hvem er ikke din konge? Min konge er ham der, du har. Ja, min, men... arving er vist nok ham, der er den her. Men jeg kan ikke se, hvem der er hvem. Det må være ham der, der ikke er din konge. Lances! De der lances der, tror jeg ikke er din konge. Nå, jeg har fundet ham til. Det er ham der, der er din konge, selvfølgelig. Det kan jeg se på grund af... De der ting, han kan kaste jo for pokker. Han står helt dernede. Lal. Han kommer frem nu. Lad os se, hvad har han her. Han har Velitase. Priority Extraordinary. Eller Predatase. Italian Town Guards, så han har fået sin dudes ind. Yes. Italian Swordsmans. Nå, jeg tænker, jeg rykker frem med... Lidt, fordi at han tror, han kan komme ind. Jeg tænker, så må vi tage. Jamen, så rykker vi frem.
Don't break formation. By your command. Let's see. Han gør. Jeg har sat speeden op. Jamen, jeg går frem, ikke? Ja, det gør jeg også. Men jeg stiller mig op. Jeg prøver at komme op, hvad hedder det? Den her vej op over bakken. Javel. Javel, ja. Oh, jeg har også blokkjolemænd. Har du også blokkjolemænd? For det har jeg også. Ja, fordi jeg ikke har recruitments og andet. Det bliver en hård kamp, det her, tror jeg. Det tror jeg også. Men lige nu, der kører AI Blob Formation. Yes, they run around. Det er fordi, de er i gang med at varme op. Men det er faktisk meget nice. Han har lagt defense ud på den her side, og han har lagt defense ud på den her side, så man kun kan gå igennem her. Ja. Jeg tror, det er en del af den AI, der er i... Det kan være. Hedder det. Det var det, det er Impera, der gør det. Er de ikke fuld health, de der, eller er det fordi, der lå et eller andet her, som gjorde det? Oh, please, by all means, come forward with your Samnites. Skal jeg sætte tid ned? Han kommer bare løvende hen, fordi han vil starte de der brimstones der. Nå, så skyder man jo smadre med hans, med din booster. Det gør jeg også. Jeg skyder bare hans stykker lige om lidt. Jeg har lige sat farten ned her. Advance! Hack them down! Boys, skyd. Det kan I ikke finde ud af, fordi at... Shoot him for fuck's sake! Nej, vi skal lige stå og kigge på ham, mens han kommer løbende. Det kan da være sjovt nok. Det er da meget nice, han spreder sin mænd ud. Jamen, han er i gang med at tænde ild. Jeg kan godt se det. Hvor angriber han dig? Lad det. Jeg ved det. Og han, det, er han ikke lige helt enig i, om han er ikke helt enig. Vi kaster lige lidt, og så... Oh, ej. Nu skal du bare passe på, nu rykker han alle sine mænd ned mod dig. Ja, ja, det skal han bare gøre. Nå, mens han gør det, så... Kan ikke se, han kan ikke se min her, så det er fint. Rykker vi lige den her vej. We await your command. At speed! Det er double time. Der kommer nogle heste. Hans konge kommer lige mod mig. Der er lidt skud om. Eller en af hans generaler, der lige har lavet en formation der. Fire at will. Hvorfor er det, I skal så tæt på? Skyd nu! Ej, nej, nej, det er fordi, de er i den der åndssvage formation, så er de totale idioter. Det er sådan en ting, man bare hader ved Rome. Det er sådan, noget, vi must all follow, because we are in locked formation, so we are noobs and retards, all of us. Åh, det er dejligt. Kan du sige rib, heste? Go, go, go. Catch. Åh, falder. Jeg står og får lov til at skyde på ham. Rykker tættere og tættere på ham herovre, så jeg kan skyde på ham på siden. Yes. Missiles ready and waiting. Archers grouped and awaiting orders. Fyr for pokker. Yes. Furious mus. Åh, det er nice, han putter alt sin, Stormer lige ned i mine pikes, du. Er der også en hat? Det er det med generals er dead. Archers! Fire on the enemy! Hvad sker der lige for, blob formation herovre? Quick man! Archers! Nu står jeg og skyder på hans mænd herovre, det er også meget fint. Bellatase, please run.
Stop using your arrow if you need the rest. Understood. We await your command. Advance at speed. Sparta! Så tager vi dem her, og så siger vi... Ah, nu står du dernede og skyder efter mig, hva'? Jeg begynder altså at rykke frem, fordi han står og... Er du kommand? Ja, kommander. Ready for orders. Ready and ready. As you command. Archers, at your service. Archers! Orders understood! Your orders? By your command! Hippias lancers! Citizen cavalry! Riders! Orders! Move out! Marching order! Jeg går lige den måde, han egentlig har placeret sine mænd på, bortset fra, at de står lidt specielt. Altså... Det, han har gjort her, det giver meget god mening, men... Det der, det forstår jeg ikke. Det er da bare kastet spyd på, mand. Fire at will. Skyd på dem der. Fire! We await your command. Archers! Loose! Åh, han bliver bare slagtet nu. Spartans! Kom her, mands heavy cavalry herovre. Hoplites, ready! Skal vi passe på lidt med? Advance at speed! Hippias lancers! We await your command! Yes, your orders! Forward! Orders! Quick march! Finisher! Så er der venner herop. Skud i smadret. Finisher! Understood! Ready. Come at me, bro. Yes, your orders. Orders understood. Orders understood. Ready, commander. Come to fight me. Han stormer også op mod dig lige nu. Yes, jeg rykker frem nu. Han er hovedbom. Archers. Your no! orders. Orders Ready. Understood. Loose. Ready and waiting. Fire orders. Take your aim. Orders. Fire! Yes, forward! Oh yes, my general is under attack. Militia! At speed! Orders! Commander! Understood! Hack them down! Commander! Hvor blev de der heste af? De stak af. Your orders! Det betyder, at jeg kan tage to af hans regimenter nu. Hvorfor er det, du skal derover? Jeg bad dig angribe dem der. Ikke de andre. Orders understood! Advance! Og de løber. Alle hans valetages er stukket af, så kan I holde op med at skyde. Det er ikke mine mænd, det der. Det er mine mænd, det der. Frem af og hjælp. Brand new. Hvad sker der for i løb? Hvad? Der er en eller anden bug her i det spil her. Yes, commander. Oh, I'm committed. Yes, I am cleaning up the left. For glory! Are you kidding? Ready to bring glory. Pike infantry ready. Start ready and waiting. Understood. Cut them down. Spartans, ready for orders. As you command. By yes, your command. Charge! By at the double. Break with ready. March. And orders. Double time! Ready and waiting. Ready and waiting! Move at speed! Jamen nu, clean up de der town guards der. Det er jo ikke andet end bønder. Og så hader jeg det her. Jeg har mænd, der prøver. Er det dig, der prøver? Er nogen af dine mænd, der flygter? Nej, det er dine. Okay. We await your command! At the double! Jeg bliver presset herover, så jo før du kan komme over og hjælpe, der er en ret stor blok. Jeg gør hvad jeg kan, men jeg slår stadig mod town guards. Citizen cavalry! Hippias lancers! Advance!
Shot cavalry ready. Quickly now. No, they should not flee. Who's fleeing? Han begynder at rekruttere, sætte sin heste ned mod mig. Flok kjole mand. Hans Hestati holder godt nok stand mod min hoplites. Hippias lancers. To forward. Nos. Mistede du lige din general? Nej. Han er stadig i live. Okay, okay, så er det min general, der er lige død. Hvordan kan han dø? Der var ikke nogen, der skød på ham. Dol. Jeg stod op på en bak, der var ikke nogen, der skød på ham. Der faldt jeg sådan dækket og brækkede nakken. Han sov lige. Yes. Godt. Jeg har en hel linje fri, jeg løber op imod dig. Yes, du skal bare angribe den i ryggen. Stop! Missile infantry! Heavy horse at your command! Break for glory! We await your command! Melee troops awaiting orders! Ja, det er meget fint. Storm min archers. Det er fint. Archers! Militia! Don't run, you noobs. Citizen cavalry! Charge! Riders at the devil! Ja, hvis vi generelt er død, så kan jeg lige så godt misbruge det der generalregiment. Archers! At your service! Yes, come on! Så længe de holder ud herovre. Det kan slet ikke betale sig at sætte sine folk i phalanx mode, når man slås på åben grund. Nej, det er primært, når du er defensive, tror jeg, at det kan give nogen mening. Ret stærke, de der medium shock cavalry, der de får godt nok tæsk. Yep. Ready at the devil. Kom nu, pullback. Hvad er det ud nede ved dig? Skal jeg hjælpe dig med at frigøre nede ved dig i stedet for, sådan, så du kan komme op og ramme ham i ryggen? Nej, jeg har bare lavet være med at komme ind til mange mænd ind i et sted, der bare står og klopper. Det er bare fordi, jeg har mange mænd, der overvejer at flygte nu. Jeg ved det. Jeg prøver at komme ind og... Det er bare de her dudes, de er ekstreme i at holde. Han så starter til der. Det er det, de er bygget til. Det er bare at holde linjen jo. Yes. Jeg er i gang med at løbe op med archersne, så jeg kan skyde helt vildt. Ja, det skal nok klare. Jeg tænker, vi nok skal klare den under andet sted. Nu løb de blokhjul mænd dernede. Jeg har nogle mænd, der begynder at sige... Åh, flee! Ja. Gå nu op og kæmpe der, tak. Yes, commander! Go, bastards, go. Archers! Kun er væk med det der. De tager mig også, at halvdelen af min skærm er okkuperet af den der... fortæller mig, hvor mange mænd jeg har. Fordi den ikke kan finde ud af, at den skal gå væk, når jeg kun har en halv her, og ikke to. Jeg tror, vi ender med at miste flere mænd, end... ja, sådan er det. Men det er fordi, at Hestartis er bare OP. Ja, jamen, sådan er det. Det er også room. De er hardcore. Hvis vi skal skyde ham i ryggen nu, så kan det være, at han ikke er så glad. Yes. Jeg har godt nok mange mænd derovre på den flanke der, der kan bare gerne vil løbe. Der er to regimenter nede bag ved dig, der... Jeg har set det. Jeg er i gang med at stoppe dem. Nå. Kan I ikke fokusere på de der Principes Samnites der, og så lige få dem til at forsvinde helt? Altså, hvad sker der? Det virker som om, vi er ved at fuldstændig tabe den her kamp på gulvet. Det er fordi, han har de der Hestati Samnites der, de er... Og så har han de der Predators, Late og Principes, de er bare nogle mean motherfuckers. Ja, alle mine mænd flygter nu. Træk din heste ud af... Jeg kan godt se det. Alle mine mænd flygter nu.
commander. Orders are quickly now. Shock cavalry ready. Orders ready and waiting. Citizen cavalry. Orders. Your orders. Yes, ready. Riders. You wit. If bar room for you. Hvor er alle dine pikemen? Er de også bare væk? Yes, alt er blevet slagtet. Hvordan har han kunne spise dine pikemen? Var de ikke i pikeman formation? Yes, du kan se, der er en af dem, der holder ud nu, men den combat er even lige nu på ham. Lol. Han spiser dem jo bare. Jeg tror desværre, vi taber den her. Nej, ikke følge det her. Send in the noobs. Hvem er du har noget regiment, rutterregiment tog den op med mig? Jamen jeg er i gang med at ride rundt, men det er så lige meget nu kan jeg se, fordi jeg var på vej over for at give dem moral, men det kan altså være lige meget. Du kan godt prøve at give noget moral, for der er nogen, der er ved at flygte der. Eller med, jeg må sætte mine buskytter ind her i nærkamp. Jeg har sat alle mine buskytter i nærkamp. Så, kom så. Make them goddamn run. Raise the banner of Rohan. Så nu kører vi, drenge. Så kører vi. Min sidste pikeman formation holder godt nok ud. Ja, han skal bare believe it. Jeg stormer op i ryggen med archers nu. Fuldstændig smadret, mand. Kom så, for glory. Yes, kill. For Grækenland, go. Noobs. Ready and waiting. Commander, as you command. Slaughter those bastards. The brave Whiteburn. Ready for orders. Yes, we're surrounded. Sparta, by your command. Citizen cavalry, follow me. Archers. Dræb dem. Næste counterattack, hvis han counterattacker min her i hvert fald. Rush forward. By your command. Orders. Blips. To arms. Your orders. Your orders. Ready to ride. Advance. Commander. Nej, I skal ikke flygte nu. Vi er ved at vinde. Archers. For glory. Ready and waiting. Det går nok ikke stærkt det, synes jeg. Glory. Hoplites. Melee infantry at your command. De er shaken nu. Og barn er slet ikke i hans favør, men lad os... Nej, han... Nu taber han. Nu bliver han omringet. Så er der sandwich. Skal de bare dø. Get in there. Kill. Hvor... Hvorfor flygter I nu, mand? Nu vil vi vinde. Ah, fly. Sandwich. Jeg synes altså, det er under min general, han døde herovre. Det kan jeg slet ikke forstå. Der var ikke nogen, der skød på ham. Så han løb ikke henover i den, han ikke måtte løbe henover. Han må simpelthen være... Nej, der lå ikke noget herovre. Ah, jo, der lå sgu da nogle... Sorry, der lå sgu da nogle huller heroppe på... Yes. Der lå faktisk nogle huller. Der var defense hele vejen over. Ja, så that's why. Yes, okay. Det giver mening. Jeg sagde altså lige continue, fordi jeg lige gerne vil slagte. Det kan jeg godt forstå. Nå. Hold op. Det var altså en kamp, der tog en halv time. Det var også en ond kamp. Der var mange af dine mænd, der løb, men der var ikke rigtig mange. Der mistede ikke så mange igen. De løb Nej, bare. Jeg mistede også færre end det predicted, hvis vi havde autosolved. Jeg tror, ja. Jeg var på 3.200 eller sådan noget i prediction. Men du kan også se, det er hans, ja, hans hardcore mænd, der... Ja, men det er de der... det er alle hans... hvad hedder det? De der Sam Knights der, de... Og det var...
hans principes, det er dem, der bare er bygget til at holde linjerne mod alle odds. Yes. Jeg tror, det var en faction leader, der døde. Nej, det var det ikke. Det var ham herovre. Jeg fik jo at vide, ikke, hvordan gik det med din faction leader, ikke? Jo jo. Han er min søn. Mit tarm der. Lad os lige prøve at se. Jeg skal lige se, hvem det var, der døde. Ja vel. Åh, det var Demias. Det var min bror. Åh, det er fint. Det var bare min bror. Nå. Jeg foreslår lidt, om jeg lige skulle høre nogle mercenaries. Ja, jeg foreslår, at du mercher, og så går du i gang med at høre mercs. Fordi at merge alle natkjolemændene og beholde pikes og sådan nogle andre ting. Eventuelt også de der mercenary theory og spears der. De var ikke så gode. Dem der med det firkantede skjold, de var heller ikke alt for gode. Nej. Jeg kan faktisk rekruttere nogle units herinde, så jeg kan også satse på, at han ikke er en counterattacker. Fordi jeg har alligevel to stacks army. Ja. Han kan kun angribe med 20. Så jeg kunne håbe på, at ham her herinde, han kan hyre nogen. Hvordan var de der extraordinaries der, du havde? De der med... Apuli? Ja. De nåede ikke rigtig i kamp, men de slog rimelig meget ihjel. Jeg nåede ikke rigtig at komme i kamp med dem, fordi de blev hele tiden låst. De kunne ikke helt finde ud af at løbe rundt om. Fordi jeg havde sat dem i en eller anden formation, så de blev ved med at angribe på fronten af enhederne. De er i hvert fald ret dyre, så jeg overvejede at købe dem. Det er ikke fordi de har stor... Altså, de har 12 i melee og 19 i defense. De har weapon damage 36, ikke? Ja, ved du hvad, vi tager... De er okay, to, men ellers så gå efter... Ved jeg ikke, du skal bare have rigtig mange pikemans, du kan få flere af. Nope, ikke herover. Så skal jeg tilbage til hjemlandet. Din pikemans er det, der counter om for det meste, hvis de kan blive stillet op på den rigtige måde. Hospitalis. Hospitalis? Hospitalis. Hoplites. Jeg kan lave nogle Leucanoi Hoplites. Dem prøver vi at lave. Det ser ud som om, de også kan være... Okay, jeg håber på, at han ikke counterattacker mig. Hvis han gør, så må han få tip. Ja. Men er din tur færdig? Det er den to sekunder. Jeg skal lige convert. Nej, okay. Men mens den totalt lige det sidste der, så kan jeg se på tiden, at vi har spillet en halv times battle. Så det er faktisk hele episoden her. Så der er kun tilbage at sige tak, fordi I så med. Husk at like videoen. Husk at subscribe. Til vi ses igen. Hej.